Jeg hedder Jon Vilsommer, og jeg er medstifter af Kira AI. I den her video der vil jeg vise, hvordan Kira kan hjælpe jer med at dokumentere hurtigere og nemmere og sammen med borgerne. Når man har lavet et stykke arbejde med en borger, så åbner man sin app, og så ligger der en liste med borgere her, man kan vælge imellem. Vælger jeg Benny her. Så har jeg to muligheder. Jeg kan enten indtale et notat til mig selv, det er jo et nyt notat, eller jeg kan dokumentere sammen med borgeren ved at trykke på ny dialog. Nu prøver jeg lige at vise, hvordan man laver et notat. Så man trykker på notat, og så trykker man start optagelse, og så kan man indtale sin dokumentation. Jeg var inde hos Benny her til morgen, og han fortæller, at han har sovet dårligt. Han har haft mange opvågninger. Under et toiletbesøg, der er han faldet på badeværelset og har slået sit højre knæ. Han klager over stærke smerter i knæet, og jeg har kontaktet lægen for at få undersøgt knæet. Vi har også sammen ringet til hans arbejdsplads og fortalt, at han ikke kan komme på arbejde på grund af smerterne. Når jeg er færdig her, så trykker jeg på færdiggør optagelse, og så transkriberer Kira min note, og den er bygget til at kunne forstå fagbetegnelser, så man skal lave minimale rettelser. I kan også se, at den har fjernet pauser, og hvis jeg har sagt og den har sat komma og punktummer osv. Jeg kan så gå ind og redigere manuelt her ved brug af tastaturet, eller jeg kan indtale mere, hvis der var noget, jeg glemte at sige. Jeg kan også få læst noten op ved at trykke på ikonet her. Og hvis man har et andet modersmål end dansk, så kan man indtale noten på ens eget sprog, og så oversætter Kira automatisk noten. Men den her note, den er ikke klar til dokumentation endnu, fordi man beskriver mange forskellige tilstande, og dokumentationen skal jo deles op inden for FS3-kategorierne og også inden for VUM-områderne. Der har vi lavet en AI, som der kan kategorisere den indtalte tekst, så hvis man trykker på kategorier her, så vil den identificere, hvilke problemområder der kan være tale om her. Søvn og hvile, og den foreslår også smerter og sansindtryk i forhold til det med knæskaden. Og under VUM 2.0, der foreslår den samfundsliv og varetage beskæftigelse. Det er selvfølgelig medarbejderen, som der skal afgøre, hvilken kategori den skal ind under, men den hjælper en til at navigere i de her mere komplekse kategorier, som man skal dokumentere under. Jeg kan også ind under borgerens profil her, der kan jeg også se den dokumentation, som jeg har lavet i løbet af dagen. Som jeg sagde før, så er det også muligt at dokumentere sammen med borgeren. Man kan trykke på ny dialog her, og så kan man have en samtale med borgeren om de ting, som man ellers ville skulle ind og dokumentere om borgeren. På den måde så får borgeren medindflydelse på, hvad der bliver dokumenteret, og man får borgerens stemme ind i dokumentationen. Når man så har tid i løbet af arbejdsdagen, måske til sidst på arbejdsdagen, så kan man så genfinde sin dokumentation ind på computeren og lægge den direkte over i ens dokumentationssystem. Eller hvis I har dokumentationssystemet installeret på jeres telefoner, så kan I gøre det direkte på telefonen. Hvis I har dokumentationssystemet liggende på computeren, så går I bare ind og åbner dokumentationssystemet i browseren. Og så heroppe i siden, der kan man trykke på Kira-ikonet. Og så kommer vores app op her i siden. Og der finder man den borger, som man har indtaget notater på. Og så ligger mit notat her. Trykker på det. Går ind under kategorier. Tænker, hvis jeg er enig i, at det er søvn og hvile, som den skal være under, så finder jeg den kategori herover. Og så kan jeg trykke kopier. Og så kan jeg lægge mit notat ind her. Gemme det. Finde det næste. Hvis det også skal ind under VUM 2.0, hvis borgeren for eksempel har et delmål om at varetage beskæftigelse, så kan jeg lægge det ind. Og så er min dokumentation færdig. Og det kan jeg så gøre med alle de notater, jeg har lavet i løbet af en dag. Hvis I har jeres dokumentationssystem liggende på telefonen, så kan I bare finde jeres note her. Tryk på kopier. Så åbnes jeres dokumentationssystem automatisk. Finder ud af, hvor kategorien er, søvn og hvile. Og klikker man ind her og trykker der. Og så kommer teksten ind i jeres dokumentationssystem, og I kan gemme det hele. Hvis I vil prøve appen selv, så kan I downloade en gratis demo på vores hjemmeside og se, hvor hurtigt og nemt det er at dokumentere med Kira.